Velkommen til Lykstød Skalle. Her har vi 222 kvadratmeter bolig på en nedlagt landejendom, der er godt 3.000 kvadratmeter grund. Og sidst men ikke mindst, så er der et rigtig godt værksted på 96 kvadratmeter, som er isoleret, og man kan bruge til rigtig mange formål. Herinde i boligen, der er der et rigtig godt stort køkkenalrum, som faktisk er knudepunktet i hele boligen. Der er i alt 5 værelser. Så er der et badeværelse, både i stueplan og et badeværelse på første sal. Herudover så er der, som I kan se her i baggrunden, en rigtig god stue på første sal. Nu er vi kommet ud i udhuset, der er fra 2016. Det er isoleret, og det rummer, som I kan se, rigtig meget plads til rigtig mange gode ting. Under hvor jeg er nu, der er der 2 gode rum, som kan bruges til værksteder og rigtig mange andre ting. Udover den her store dobbelte garage, som vi befinder os i nu. Sidst men ikke mindst, så er der lagt jordvarme ind på ejendommen i 2008, og vi er helt tilbage fra landevejen, så man kan bo her i helt fred og ro.